Kære alle, det er en meget stor glæde og ære at kunne stå her i dag og tale i Skibelund Krat, hvor vi lidt forsinket fejrer 100-året for Sønderjyllands genforening med Danmark. Skibelund Krat er et bemærkelsesværdigt sted. Sønderjyllands genforening med Danmark er en bemærkelsesværdig begivenhed i Danmarks historien. Begge skriver sig ting, fortæller denne historie stærkere end højst. Da Rødding Højskole blev grundlagt som den første folkehøjskole i Danmark i 1844, skriver den sig direkte ind i denne store fortælling om skabelsen af et demokratisk Danmark, om skabelsen af en kulturel og historisk bevidsthed, der lå til grund for den moderne nationalstat, og om vigtigheden af uddannelse og dannelse, der alt sammen var med til at gøre de umyndige undersåtter til et selvbevidst folk, der tog ansvar for deres eget liv og landets skæbne. En af grundtankerne med oprettelsen af Røding Højskole var netop at lede ganske almindelige mennesker på til at deltage i det gryende demokrati, så er blevet skabt med oprettelsen af de rådgivende formål med oprettelsen af Røding Højskole skriver sig også direkte ind i områdets historie med de stigende nationale spændinger i første halvdel af 1800-tallet mellem de dansk- og tysksindede i det sesviske grænseområde, hvor højskolen netop skulle bevidstgøre den dansksindede del af den slesviske befolkning om deres fælles danske historie normer og traditioner, ja, kultur, det, der udgør rammen om den moderne nationalstat. For det tredje skulle højskolen være med til at uddanne eleverne, hvilket var forudsætningen og skabelsen af et moderne samfund. En landelse, som han i denne sammenhæng kaldte for livs- og folkeoplysning, nemlig at vi reflekterer over hvad vi vil med vores eget liv og det fællesskab, som vi er en del af. Eller sagt på en anden måde, at det ikke bare handler om, hvad vi skal leve af, men også, hvad vi skal leve for. Det er disse fire elementer, og deltægelsen hviler på. Hvor 1844 markerer højskolernes fødsel, blev nederlaget i 1864, mod tyskerne, den enkelige katalysator for udbredelsen af folkehøjskolerne i hele Danmark. Hvor der i 1864 bare var 14 højskoler, eksploderede antallet til 63 blot 8 år senere. Højskolerne kom nu til at ligge som hele landet, der skulle huske danskerne på vores historie og det tabte land, samt mobilisere almindelige mennesker til at deltage i det folkelige foreningsarbejde og derved styrke danskernes tro på dem selv og landets overlevelse efter det katastrofale nederlag på Dybel. Over det hele var et fælles mål. Slesvig genvund. På Røding Højskole opgav den unge Ludvig Skrøder og hans kone Charlotte at drive skolen videre som de havde overtaget i 1862. Det tyske styre forbød dem nemlig at undervise kale, og derfor flyttede de nu højskolen i 1865 nord for Kongeåen og den nye grænse til en ondselig lille landsby ved navn Asgård. Herved var Asgård højskole født. Med Ludvig og Salottes grøder ved roret Frem til 1906 skulle Asgård Højskole blive den mest dominerende højskole i Danmark, det ubetingede kraftcenter for livs- og folkeoplysning samt demokratisk dannelse. Fra Asgård Højskole og de øvrige højskoler strømmede der en selvsikkerhed og en enestående virkeløst ud, som slog igennem overalt i samfundet. Ved oprettelsen af blandt andet andelsforeninger, skytteforeninger, gymnastikforeninger og i kampen for parlamentarisme. Herved blev Foreningsdanmark født, der igen og igen nævnes som landets ryggrad, der på mange måder skabte det stærke civilsamfund og den sammenhængskraft, der siden har været Danmarks adelsmærke og en af forklaringerne på, at vi i dag har så velfungerende og rigt et samfund. Med nederlaget i 1864 mistede sønderjyderne muligheden for at holde deres årlige grundlovsmøder i præsteskoven ved Røding, lige syd for Kongeågrænsen. I stedet søgte Ludvig Skrøder og andre gode mennesker et nyt sted at mødes nord for grænsen. Og stedet det blev her i Skibelund Krat. Stedet var ideelt for afholdelsen af folkelige møder, og baggrundstæppet var uden sidestykke. Herfra kunne man stå og se ud over kongeåen og ned over det tabte land, og dermed konstant blive mindet om målet Slesvig genvunden. Snart udviklede disse folkemøder sig til store nationale begivenheder, hvor folk strømmede til fra nær og fjern og hvor man kunne mødes med sine landsmænd, søndenå. Sammen med Skibelund Krat blev Asgård Højskole, Skibelund Efterskole, Ladelund Landbrugs- og Mariskole og en række andre skoler lige nord for grænsen betydningsfulde mødesteder, der var med til at knytte de livsvigtige folkelige bånd hen over kongeågrænsen under fremmedherredømmet fra 1864 til 1920. Genforeningen i 1920 og fremvæksten af det moderne Danmark blev kronen på værket. Og her står vi så samlet i Skibelund Krat, hvor vi kan fornemme historiens vingesus og blive mindet om de tusinder og er der tusinder af mænd og kvinder, der på begge sider af kongeågrænsen gjorde et kolossalt stykke folkeligt arbejde der var med til at bane vejen for folkeafstemningen i 1920 og resultatet heraf så vi i dag kan fejre et genforenet Danmark. Tak for opmærksomheden.